Elsa, og velkommen til måske den sidste januar Kids video. Det ved jeg ikke endnu, fordi jeg har ikke helt fundet ud af, hvornår jeg får februar kittet. Så jeg ved ikke, om der lige er til en til. Men der er i hvert fald den her. Det ved jeg. Og i dag, der tænker jeg, at jeg skal prøve noget lidt andet med kittet, i stedet for bare kort. Så jeg har taget noget papir med. Jeg har faktisk taget flere forskellige farver med, fordi jeg er lidt i tvivl om, hvad for en farve vi skal ud i. Fordi det er mere, hvad passer godt til som baggrund, eller hvad man skal sige. Og jeg tror, altså jeg hælder mest til den mørke der. Nej, nu pakker vi ikke lige noget ned endnu. Det kan være, at det skal bruges jo. You never know. Sådan. Jeg har jo stadig en del. Den her nænder jeg ikke at bruge til det. Men jeg har den der kan bruges, og den der. Det bliver den side. Og den er god på begge sider. Den her, der bliver det den der side, tror jeg. Og så har vi den der. Yes. Og noget glimmerlemmer. Så jeg tror, altså alt den viser, at de der jo, dem der er bedst. Og de passer fint til den der i hvert fald. Så farven vi går med, det bliver den der. Godt. Og jeg havde simpelthen tænkt på at lave et lille album i dag. Altså en lille folie. Det larmer. I'm sorry. Jeg tror, vi tager det hele ud. Og så lægger vi det bare herover. Så kan jeg sådan lige række op. Og så hapse en, når jeg skal bruge. Så larmer det ikke så meget. Det er nok bedre. Og jeg har besluttet mig for, at selve den der folie, den skal være 7 inches høj. Og nu kan jeg selvfølgelig ikke huske, jeg tror den er 8 kvart eller sådan noget. Der er den også. Og 4,5 den vej. Og jeg er faktisk lidt i tvivl, fordi den skulle egentlig være, jeg startede med at hedde den 7 x 5. Fordi så hvis du tager et almindeligt 4 x 6 inch foto og sætter i, så er der lige en inch hele vejen rundt. Men jeg ved bare ikke, om jeg synes, at 5 bliver for meget. Nej, det er ikke sikkert, den gør det faktisk. Jeg starter lige med at klippe, eller skære den her i 7 inch. Så har vi i hvert fald højden. Det var ikke den her vej, det var den her vej. Jeg får lige 7 inch. Så har vi i hvert fald højden på den der folie. Og så rykker vi lige den til side og ser 5 inch. Bum, bum, bum. Ja, yeah. Jo. Jeg tror, vi laver den 5 inch, fordi så passer det pænest med, hvis man sætter et 6 x 4 foto ind. Så det gør vi. Og så skal jeg lige finde ud af, fordi jeg skal jo også have lidt ryggrad på den, eller hvad man kan sige. Så hvis nu jeg laver, hvad skal den være? Skal den bare være 1 inch? Det kunne godt være. Så jeg starter på 1,5. Og så kører jeg ud på 2,5. Og så lægger vi 5 til, det vil sige 7,5. Og så er spørgsmålet, skal den, der lukker herover så være bredere eller mindre? Den tror jeg skal være bredere. Så den laver jeg 1,5 plus en 8. Så 1 inch, en halv inch mere og en 8. Den der er jo ikke 1,5 Heidi, den var jo kun 1. Så skulle jeg jo også kun have lavet den her en. Nu sidder jeg og fjoller. Det kan vi ret, tror jeg. Det tror jeg ikke er det værste. Det nåede ikke at gå så galt. Den har vi der, så får den lige sådan en tur med falsebenet. For lige at rette det derinde igen. Fordi jeg nåede heldigvis ikke at køre den sådan rigtig grundigt på plads. Sådan. Så lad os se, den er kun 1. Og så der, så skal den være 1 inch plus en 8. Så den lige er en snas større. Sådan der. Så har vi sådan selve basen, eller hvad man kan sige, til fotoalbummet.
Og det er plain cut, jeg sidder med her. Bum. Okay. Og den herude, den er lige et nummer større end den herovre. Så skal jeg beslutte mig for, vil jeg have den her til at lukke herover, eller hvad er den til at lukke her? Jeg tror, jeg vil have den til at lukke herover, fordi det plejer jeg at ville. Og så passer størrelsen faktisk allerede, kan man sige. Så jeg skal have et stykke på herinde, som er de der 5 inch. Så det skærer vi lige. Det bliver meget sådan flytten frem og tilbage. Skære og folde og skære og... skal lige have den her ledning væk. Sådan. Så vi tager den her igen og laver en. Der er 7. Det er sådan lidt misfarvet det her papir, så jeg skal lige... Ja, det går. 7. Og så gange 5, og der kører jeg den lige på indersiden af 5. For at... Jeg har lige papirsiden af der, sådan. Fordi når jeg sætter den på, så skal den jo ikke... Der er lige noget med falselinjer og sådan noget, og den skal gerne kunne lukke. Så det bliver sådan der. Så har vi den der skal sættes på her, som så bliver forsiden, og den der lukker ind over. Så åbner vi op og ser, jeg gider simpelthen ikke sætte den her væk, fordi jeg skal bruge den lige om 2 sekunder igen. Åbner vi den der. Og så skal vi lige se, der skal den være. Hvad vil jeg så? Hvor meget mere vil jeg have? Fordi det skal ikke være, fordi den skal være fyldt med alt muligt. Så spørgsmålet er, om jeg bare vil have en flap, der åbner opad her, og så en lomme på den inderste. Og så er den her faktisk færdig. Det tror jeg vil. Så den skal jo være mere end 7, den her. Fordi der skal lige være et stykke, man kan sætte på også. Så det gør vi lige. Den bliver 7,5. Ned ad linealen, du. 7,5 der. Og lige underkanten af 5 igen. Fordi det er godt nok 5 det derinde, men den må ikke komme ud og røre falselinjerne. Der skal være plads til, at den kan sidde her. Og at det her kan lukke op, uden at... Og se selv, der er det lige ved, det bliver problematisk. Så den får lige en snas mere af, faktisk. Sådan. Så er den der. Og så skal den lige falses på en halv. Vi laver lag på lag her. Det er så moderne, ikke? Så den kommer lige en halv ind der. Sådan. Så har vi flappen. Og så skulle vi have en lomme hernede. Og den skal være... Hvad skal den være? 3, tror jeg. Så den skal være 3,5, fordi der skal jo lige være noget at bukke om ned for neden. Og så skal den være 5 plus en halv plus en halv, det vil sige 6, og det bliver igen lige i underkanten af 6, så ikke den kommer i karambolage. Det var lomme, skulle man lige skrive. Lomme, en halv inch der og der. Sådan. Så har vi den her side herover, som er forsiden. Og den tænker jeg, hvad vil jeg gøre ved den? Bum, bum, bum. Er det bare sådan en, der åbner op, og that's it? Er det bare der, jeg er? Jeg skal også være sikker på, at jeg har papir nok til det hele, jo. Og jeg kan stykke sammen, hvis det skulle være. Nej, jeg tror faktisk, vi stopper lige lidt, og så ser vi til sidst, om der skal tilføjes mere. Alt efter, hvor meget papir der er tilbage. Så lige nu, der har vi forsiden, der skal limes på der. Er det sådan lidt forskelligt? Nej. Det gør vi til at starte med.
får lige en god klat lige der. Og så er det jo vigtigt, at man holder sig væk fra falselinjen, at man ikke kører ind over den, men kun op til den. Yes. Så er den på. Og der får lige en tryk 16. Sådan. Så havde vi den der skal sættes på i toppen. Og den kunne jeg godt tænke mig at lige klippe hjørnerne på. Og imens at jeg sidder her og laver video til jer, så sidder jeg og kigger på Line inde i Picturing the World Kit-klubben. Der har jeg ikke været inde ret meget endnu at få kigget, faktisk. Det skal jeg have gjort, men jeg er ikke så god til at få brugt Facebook. Men så ved jeg ikke, jeg var på. Jeg kan ikke huske, hvorfor jeg lige var på Facebook. Men i hvert fald, så viste den lige, at hun var live. Der har hun godt nok lige været live i 52 minutter, men jeg tænkte, det er lige meget. Det skal jeg da se. Så det hoppede jeg over på. Og hun sidder og laver efter skitser. Ligesom jeg har snakket om, at jeg simpelthen godt kunne tænke mig at prøve at finde nogle skitser. Jeg har skitser også, altså. Men bruge dem, det kunne være smart. Så det sidder jeg lidt og kigger på, imens at jeg laver den her. Der skal man lige igen være sikker på, at den ikke kommer ind på falselinjen. Det gør den ikke. Får den lige en trykker der. Bum, bum. Så har vi lommen. Og den skal lige... Kan du lige være så at slå der? Den skal lige have et par falser 3 gange. En halv inch her. Og en halv inch der. Og her. Sådan. Fordi, så kan man nemlig lige bukke den. Og jeg klipper lige, så jeg rammer lige ind i krydset på falselinjen. Det ved jeg ikke, om man kan se. Sådan så det ser ud som om, jeg klipper ind i lommen faktisk. Jeg klipper selve krydset væk. Fordi... så passer det lige heromme. Jeg kunne godt tåle lige at blive rykket en lille smule, så den ikke folder sådan der. Så passer det, at de ikke lapper ind over hinanden. Så har jeg en lomme, som jeg håber passer inden for falselinjerne her. Og det ser det ud til, at det gør. Så det er jo bare dejligt. Så der får lige en klat lim. Ups. Og så bliver den placeret helt ned langs kanten inden for falselinjerne. Yes. Jeps. Så. Og der er lidt lim, og det gør ikke spor. Det tørrer op, så man ikke kan se det. Det er det gode ved det der Art Glitter Glue. Sådan. Så er den. Og her der kan man jo simpelthen bygge noget så forfærdeligt ud, for der er masser af plads til det. Og man kan også sagtens have givet den her, altså lige en kvart inch falselinje der, så den ligesom var hævet lidt, så der var plads på indersiden også. Det havde også været smart. Men lige nu, der tror jeg, vi holder os til det her, og så måske kommer der noget på herover. Det skal jeg lige se. Nu pynter jeg lige ydersiden og alt det her først. Sætter papir på, og så ser jeg, hvor meget har vi til den side her. Er der til, at vi kan lave noget mere, eller skal vi bare holde der? Så vi kigger lige. Nu skal vi se. Det her det er forsiden. Og jeg kunne godt finde på, fordi det her, det synes jeg, det stikker lidt ud. Så det kunne jeg faktisk godt finde på at bruge til forsiden. Og så ulempen ved at have lavet den 7 høj, det er jo selvfølgelig, at der er ikke til 2 stykker i højden.
Så det bliver simpelthen sådan der. Men det tror jeg, vi gør. Den får den her. Og den er 7x5, skulle den gerne være, der den også. Så bliver den her lige en snas mindre. Så det er 7 i højden, det bliver så 7¼ eller kvart i 7, ikke 7¼ og 4¾ altså kvart i 5. Sådan, fordi så har den lige sådan en lille kant rundt om der, ikke? Så skal den der så det kunne jo sagtens være. Det kunne jo sådan set sagtens være den der, men det kunne også bare være den samme. Jeg tror faktisk, jeg giver den samme. Det gør jeg normalt ikke, men det tror jeg gør her. Den skal være 2¾ og en snas ser det ud til. Så vi starter lige med at give den sådan en snas, og så ser vi, om den skal have lidt af. Det var faktisk for lille snas. Den måtte godt have været lidt bredere, men det er okay. Det går an. Så er det siden her. Den skal være den der, tror jeg. Eller skal vi tage bagsiden som den der? Jeg tager bagsiden som den der, for at få brugt så meget som muligt. Kvart i 7 og kvart i 5. Fordi det blomster, den kan godt gå den her vej, uden at det gør som, at den er sådan her. Men der sker ikke det store ved, at man gør det her. Ikke lige med den her, synes jeg. Så skal vi se, om hvor høj bred er den der passer der. Så den skal have, den er 1. Så den laver vi faktisk bare 3/4, tror jeg. Der. Jeps. Og så skal vi have en herover til. Det var den, der var 1. Godt så. Er det den rigtige højde? Det er det. Og den skal også være, men den må faktisk godt være lidt mindre, så den hives lige lidt mere ud. Kan jeg det? Det er lige det der, man kan se, hvad man laver, når man sådan skal lade den ligge frit. Ja, det er, tror jeg. Det er fint. Så tror jeg, vi har hele ydersiden, så limer vi lige det på, mens jeg stadigvæk har nogenlunde styr på, hvad der har været. Der, bagsiden, forside, forside der. Sådan, og den kan være den der. Yes. Der, der, der. Var det herovre? Der. Eller skal der byttes om på de to? Ja, det er lidt i tvivl om. Jeg tror, de er noget nær lige store. Den her er lidt mindre. Så skal jeg lige finde ud af, hvad for en, der er mindst her. 1 og 1/8. Så det er 1 og det er 1/8. Sådan. Så limer vi forsiden til. Og dem kan man jo så pynte med alt det, man har lyst til, kan man sige. Eller man kan lade dem være helt enkle, hvis man hellere vil det. Sådan. Der. Ups. Sådan. Det var godt, jeg fik brugt det her til forsiden, fordi det er sådan noget papir, som jeg ellers ikke. Altså, jeg synes, det er meget sådan, der sker mange ting på. Så jeg har svært ved lige at vide, hvad jeg ellers skulle bruge det til. Og blomsterne her, de er søde, men det er jo ikke noget med kaffe at gøre, kan man sige. Det er bare sådan, farven passer godt til temaet. Og det er også fint.
Og så kan de jo passende bruges her. Det ser ud som om, der er lidt skævt her. Det er der sikkert også. Det lever vi med. Det kan man heldigvis ikke se, når den er lukket. Så lægger man ikke mærke til det. Og så skal jeg lige have en tør kaffe, for jeg kan mærke, at jeg er fuldstændig tør i halsen. Og igen kommer der lidt lim udenfor. Det gør ikke noget. Det tør op. Man kan ikke se det. Og skål i kaffe. Og hun sidder og bruger sådan nogle lange tekststrimler. Lad os fejre det med kaffe og kage. Og jeg har set flere bruge dem, og det er ikke noget, der er med i sættet, og jeg skal nok bare lige lære alt det her nye at kende, fordi jeg kan fornemme, at når man får et kit, så er det ikke hele kittet, man får. Eller jo, det er det jo selvfølgelig nok, men så er der andre ting, man kan få også, men dem skal man så selv købe ud over åbenbart. Problemet er bare, at jeg kan ikke se de lange tekster nogen steder, når jeg prøver at se, når jeg gerne vil købe dem. Det er selvfølgelig værd, fordi de er udsolgt, at jeg ikke kan se dem. Vent lige lidt. Haha, det er det nederste på de der ensfarvede. Det er der, de er. Aha. Nu giver det med. Yes, nu kan jeg se det. Jeg måtte lige ind på siden og se, hvad filen det var, jeg ikke opdagede. Nu ved jeg det. Jeg skal altså lige være sikker på. Og den er lukket, vil jeg så have den der. Ej, jeg går imod mig selv. Jeg vil faktisk gerne have den der. Det bliver den. Nå, og de der ensfarvede kartoner, dem har jeg ikke. Jeg har bestilt, hvad jeg kunne få ekstra, men jeg var for lang tid om at bestille dem, så de kommer først sammen med mit februarkit. Jeg troede, det ville komme med sammen med, januarkittet, men altså, de er jo ninja til at sætte den, mand. De ryger bare afsted, og det er dejligt. Jeg var glad for, at det kom så hurtigt. Så det er absolut ikke kritik. Det her, det var dumt, Heidi, fordi... Og det var den allerførste, jeg satte på. Nå, det er fordi normalt, så ville jeg have sat magneter herinde. Altså der, og så her. Men de skal jo under papiret. Ved du hvad, det er også lige meget. Hvis man vil gøre det, sætter man magneter på her og her, inden man sætter papir på. Det vil jeg ikke. Jeg sidder lige og overvejer, om jeg vil ofre 4 magneter. Fordi så kunne man jo sætte dem på indersiden her. De er jo stærke nok til, det kan de sagtens klare, hvis det er. Der var en, der var gået i udu. Skal man lige passe på her. Og haps. Det kan man jo ikke bare lige smide ned i sin skraldespand. Ikke min i hvert fald, fordi det er en stor metalspand. Så den sætter jeg lige der. Og så må jeg lige pakke den ind i noget papir bagefter og smide den ud. Vi offrer 4. Det vil jeg gerne, kan jeg mærke. Så de skal på her. Og så flytter vi lige dem der. Og hvor langt inde vil jeg have dem? En inch inde. En inch og en kvart faktisk, kan jeg mærke. De må godt komme sådan godt derind af, for så er der plads til papiret også kan sidde på ydersiden. Og så tager vi en inch og en kvart der. Jeps, det synes jeg passer fint. En inch og en kvart. Sig mig, var det 1,5 inch inde? Nej, det var god nok. En inch og en kvart. Og så gør vi det samme herovre. Dut. Det er jo det gode ved den lineal her, man kan måle rundt. Jeg sætter lige tutten på her. Nej, jeg skal ikke bruge den til de der. Fordi, der gør jeg noget lidt mindre tape, kan måske gøre det. Hvad har vi?
Det bliver den der, tror jeg. Så tager vi lige 2 stykker af den. Måske den. Og sætter. Kom her, min ven. Der. Og det skøjter rundt. Og der. Sådan. Og så normalt vil jeg jo sætte tape på der, lægge magneterne på der, og så gøre sådan her blum, og så sad den der. Men det kan jeg jo ikke, eftersom jeg har været så smart og allerede lægge. Jeg skal ikke have 2 på den samme, kun 1, tak. Hvor blev den anden af? Where did you go? Hvor fanden blev den af? Er den røget hernede? Nej. Det er bare sådan noget magisk noget, jeg åbenbart kan. Den er en, jeg simpelthen ikke, hvor den forsvandt hen. Den er væk. Nå. Men vi tager en og sætter ind. Jeg skal lige huske at løfte den der. Det er fuldstændig ligegyldigt, for det er den herovre. Jeg fandt den anden. Der. Og der. Så nu sidder de på indersiden. Der. Og der. Der vil jeg gerne være dem til at sidde. Så skal jeg bare se, om jeg kan lave sådan et magisk trick, og lige få den her til at sidde nedover. Hvor har vi der henne? Der. Det var faktisk ikke så svært. Det kunne jeg godt. Det var måske lidt dumt, at jeg havde hævet den flap ud. Det var lidt ligegyldigt. Det var ikke der, de skulle sidde jo. Og ja. Ups. Så. Så skal de meget gerne sidde, sådan så at når jeg lukker, bum, så lukker den lige så fint der. Godt. Så kan vi dekorere den der side i hvert fald. Yes. Så kan vi se, hvad har vi? Den der side. Se, der kunne jeg jo godt tage det her, og så bruge, og så kan jeg jo sagtens, det her kan jo godt bruges den her vej, hvis det er. Der er ingen, der siger, at det skal gå op og ned. Lige op og ned. Men jeg kunne godt tænke mig, kunne det være sød lige og sådan. Det kunne også være den her faktisk. Det tror jeg, vi gør her, kan jeg mærke. På det her lille stykke, som er, hvad er det? 3 gange 7. Så den bliver 2/3 gange. Skal vi starte med de 2/3? Ja. 2/3 gange 6/3. Der. Det vælter rundt det her. Det var det der med mere aflægningsplads, der ville være rart. Så kan den sidde der. Jeps. Det kommer den til. Der. Så får den lige. Jeg giver også lige dem her en god klat lim, så ikke det lige sidder fast, før jeg har fået det sådan til at sidde lige, hvor det skal være. Jeg kan godt se den der live med Line, den skal jeg lige se igen bagefter, så jeg kan få lyd på.
Sådan. Der. Og der skal man selvfølgelig lige sørge for, at den ikke slipper, fordi der er magneter. Nu sidder magneterne helt henne, så jeg tror ikke, at der bliver noget ballade ud af det. Det virker det ikke som. Det holder fint. Og der kommer jo ikke mere imellem de lag her, fordi det, der kommer på her, kommer jo ikke imellem. Så den lukker fint med de lag, der er. Så det er perfekt. Godt. Så skal vi finde ud af. Der. Så der er ikke nogen af dem her, der er høje nok. Men jeg gemmer dem her, fordi de kan sagtens sættes sammen til sådan nogle stumper, hvis vi skal bruge stumper på et tidspunkt. Nå. Der kan bruges den her, den er ikke så stor. Så har vi den der sådan er. Har jeg overhovedet noget reelt stykke? Det har jeg der, kan jeg se. Så spørgsmålet er, om jeg lige skulle skære ud til den her først. I det der for eksempel. Og så se, hvad jeg har tilbage, om der er noget, der kan bruges til de her. Det ved jeg ikke, om der er. Men det finder jeg ud af. Kunne du være sød at lægge der? Det kunne den gerne. Og I står der. Så prøver vi lige det. Og se. Skærer vi lige bunden af. Nu skal jeg se højden, hvad er det? Det må være den der er højden. 6:15. Det der. Det kunne jeg godt tænke mig ikke at gøre på den her, fordi så får jeg skåret mere i stykker henover, som ikke er nødvendigt. Og det vil være lidt fjollet. Så tror jeg, vi tager den her. Og hvor er min lineal? Den er der. Fordi den skal jo kun kvart ned til 4/3. Så vi lægger den der ud på 6/3 der. Og så lægger jeg lige den der, så jeg kan se 4/3. Det er der omkring. Den der skal vi ikke bruge. Der. Sådan. 4/3. Der. Sådan. Så fik, nej, det der stykke. Og så fik jeg ikke skåret op, sådan så jeg vidste nu, at. Ja, det ved jeg ikke, hvad jeg skulle bruge det til, men. Just en case. Der er i hvert fald snilt nogle stykker her, der kan bruges herude. Og der vil jeg jo så tage den her side. Det kan der sagtens være. Og de skal være en 8/8 i 1 og kvart i 1. Det er sådan lidt noget fnillerværk, det her. En 8/8 i 1, det er der. Er det nemmere at gøre det den anden vej? Det er det måske nok, så den har lidt mere at læne på. Nu skal jeg lige se en 8/8 i 1, det er der. Og den skal være. Ja, den skal jo ned til der, ja. Det kunne jeg måske godt have gjort, skåret den der hele vejen ind over. Men det gjorde jeg ikke. Og nu ved jeg ikke, hvordan jeg skal skære den af. Vi ligger. Jeg kan flugte med. Vi to bliver aldrig gode venner. Af med dig. Og så kan jeg faktisk flugte den herop, fordi det er det, jeg skal. Sådan. Det var en 8/8 i 1. Og så skal vi have den, der er kvart i 1. Bum. Sådan. Ikke så meget pjat. Det var dem der. Så. Så kan vi samle den der. Og den der. Og den der.
Yes, det gør vi. Dem limer vi lige på. Og jeg tror godt, jeg kan se, der er ikke papir til at lave lommer og alt muligt herover. Til gengæld har jeg fået en anden idé, som jeg så måske lige afprøver. Det ser vi på. Nu skal vi lige have dem her. Og så se, hvad vi har til bags. Så. Hvor mange af jer bruger egentlig skitser, når I sidder og laver kort? Laver I ud fra fri fantasi, eller finder I også skitser? Og hvor finder I jeres skitser henne? Altså, jeg har fundet på Pinterest, og så har jeg sådan fundet forskellige hjemmesider, hvor de også har skitser liggende. Jeg synes, det er svært. Jeg er sådan meget bogstavelig, når jeg kigger på de der skitser. Det er det, der... Man skal jo se det som bare en guideline, og ikke en... sådan skal den laves. Sådan. Ja! Det var dumt, Heidi. Det er der ingen grund til. Lad os lige gøre sådan her i stedet for. Sådan. Så skal vi have 2 stykker der. Jeg tror, jeg gemmer den her hjertehalløj over til den anden side. Sådan, så det ligesom er i begge sider. Og hvad vil vi så gerne have her? Den der. Det skal ikke være den der og den der. Det synes jeg bliver sådan lidt. Så kunne det jo være den her og den her side. Yes. Det bliver det. Det bliver det. Jeg tror, jeg tager den her, fordi det kan jeg godt mærke. Det synes jeg er lidt nemmere. Så den skal være 5. Nej, kvart i 5. 4 3/4. Der. Og det skal den så være ned til 6/4. Det var der. Der kan jeg godt se, der skal jeg nok skære flere gange, for jeg skal lige have... der er den lige skåret ind i. Nå, må ikke det går. Når først vi limer den, så ser man nok ikke noget. Den skal ikke herfra, der skal fra den anden side selvfølgelig. Hernede af. Der. Og der. Og så skal den bare lige... Sådan. Lad os lige se. 4:15. Sådan. Yes. Og den her skal jo så også være 4:15. 4:15, men den behøver ikke at være 6:15, fordi der er lomme. Så den skal bare ned, men den behøver ikke gå helt ned. Der sker jo ikke noget ved, hvis den går dertil. Så jeg skal sådan set bare finde ud af, hvad jeg vil have. Det kunne være fedest, hvis jeg tog herover. Så jeg har sådan et reelt stykke herover, ikke? Så 4 3/4 der. Der gør vi bare sådan der. Var det måske alligevel for... Smag, sådan der. Det gør ikke noget den der, fordi den kommer ned bagved. Den kommer ned bagved her. Så det er så fint. Der er skåret der. Kære. Ja, det kan vi godt. Det skærer vi lige væk. Der var lige skåret ned i det der. Det gider jeg ikke at have med, så det fjerner vi. Så er den også sådan reelt i toppen. Det gør stadig ikke noget. Den kan snilt være der, uden at man kan se det. Sådan. Og den der deroppe,
Og vent lige lidt. Var det ikke sådan der, vi ville have den, og ikke omvendt? Slår det mig lige. Det var sådan der. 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 Og vil jeg så have de kaffekopper igen dernede, eller hvad vil jeg have? Nu skal jeg lige se. Hvor gør jeg den? Der. Det kunne det jo sagtens være dem, der er hernede igen. Og hvad er størrelsen på dem? Den er 2:15. 2:15 og 4:45. Ups. Så den skal være... Jeg skærer lige det her stykke af, så jeg kan se, hvad jeg laver. Sådan. Og så sætter vi lige tutten på den der, for det havde jeg for Sørensen, det havde jeg lige glemt. Det kommer nok til at bide mig selv i møvsen. 2-3 kvart. Det er der. Og ja, nu ved jeg godt, nu var det meget, jeg tog til det. 4:45 må det være. 4-3 kvart. Det skulle så gerne passe til lommen. Blup, blup. Og blup. Det gør det. Der. Og så tror jeg, at det passer den der. Den kunne vi så have herover. Selvom jeg sagde hjerterne. Vil jeg have hjerterne? Det vil jeg. Jeg vil have hjerterne. Men så tænker jeg, hvis jeg så laver en lomme, der går ud. Nej, det gør jeg ikke. Jeg lavede det andet, jeg gerne ville. Jeg havde en anden idé. Og det har jeg tænkt mig. Eller vent lidt. Det skal jeg sgu da nok lige... Inden jeg bare beslutter mig for det, kunne det være, at de skulle undersøge, om det overhovedet kan lade sig gøre. Fordi det, der var min plan... Jeg skal bare lige have et reelt kort. Vi tager sådan en julekort her. Det er fantastisk. Det var, at så kunne man have kort her. Det kan man jo godt. Haha. Se. Det kan man godt. Så min plan er, jeg starter med at lime det her fast. Det er min plan. Den der. Og sådan. Vi limer lige fast her. Ud til siden. Der. Så har vi styr på det nemlig. Og så laver vi den der til kortene bagefter. Så er det sådan en, så kan man sætte kort ned i, så kan man give den, ikke? Og så kan så har folk kort, de kan sende, og et lille album. Så kan de gemme alle deres billeder, når de har sendt kortene. Så kan de gemme dem hernede i, ikke? Og det er ikke en fin idé. Og man kan sætte nogle billeder rundt i albummet, eller skrive, eller hvad man nu er. Sådan. Det er altså lige den der deroppe. Og de var begge to sat fast. Yes. Ned med den der. Og her der er det altså vigtigt, at man sætter lommen på, inden man sætter dekorationspapiret på. Fordi så undgår man at se de der er bukket inde i brune der. Så er det bare papir, der er nedad. Så er den også klar. Der og der. Og så skal vi have den der til vores... det er godt. Til vores kort. Jeg skal lige have renset nålen lidt her, tror jeg. Givet om det her. Jo, det gør det. Godt. Og der kunne jeg godt tænke mig lige at tegne, fordi så tænker jeg lige lidt bedre. Jeg skal lige have en tår kaffe, så skål i kaffe.
Den skal være 5 lang. Der, ikke? Og så skal den jo nok ikke være alt for lille. Skal den være ligesom lommen? Kan det holde kortene? Kan den det? Eller skal den lige være 3,5? Vi satser på, at 3 kan gøre det. Så den skal være 3 der, 5 der. Og så skal vi have en halv inch hele vejen rundt også. Dut, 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 dut. Og så kunne jeg godt tænke mig at lave den yderligere en halv inch, så den bliver bukket op. Det skal jeg prøve. Lad os se. 5, 6. Så hele det der, det skal være 6 inch. Og den skal være 3 i højden. Og så en ekstra, det vil sige 4 inch. Dut, dut. 6 gange 4. Det prøver vi lige at klippe et stykke. Og så prøver vi os frem. Nogle gange skal man lige sidde med det i hænderne, ikke? Før man kan se, hvad der giver mening. Så kan vi lige vende den der den rigtige vej, bare for sjov skyld. 6 gange 4. Vi starter lige med at tage de 4 inch der. Og 6 inch der. Og så skal den lige en halv inch. Og en hel inch. Nej, vent nu lidt, nu skal jeg lige se. Det er ikke den, der skal. Nej, det er den der. Der skal en halv. Og en hel. Og en halv. Så er der kun lige kort. Altså til, der kan ligge kort, der fylder en halv inch. Så det er måske 2 kort. Det er jo ikke alverden. Man kunne lade være med at lægge dem i cellofanpose, og så bare lægge kuverter og kort ned, så kan der måske med lidt god vilje lægge 3. Og nu har jeg lige alle vegne. Sådan. Nu er Line færdig, det var ikke. Det er heller ikke så længe til jeg er færdig. Se, for så tænker jeg, hvis jeg så klipper der og der. Jeg ved ikke endnu, hvad jeg vil, så det er ikke sikkert, det er rigtigt, det jeg gør. Men jeg tænker, at sådan, sådan. Der mangler jeg lige en halv inch her til at vi på indersiden også, kan jeg se. Det er en ommer. Så det er en ommer. Den. Så den skal have yderligere en her også og en der. Og hvis vi så laver dem 3/4 og 3/4, så bliver det 1,5 i det hele, og 1,5 herover, det er 5 plus 3, det vil sige, at den skal være 8 i stedet for. Og de der skal så være 3/4, det vil sige 1,5, det er 3, det er 4,5 i stedet for. 8 gange 4,5, passer det? 5, 1,5, det er 3, 6, 7, 8, yes. 3 plus 3/4, det er 1,5, 4,5, yes. 8 gange 4,5. Det prøver vi lige i stedet for. Det har vi nok ikke, eller har vi? Det har vi der. 8 gange 4,5. Sådan. Og så skal den have 3/4. Og 3/4, hvor er det? Det må være helt derude. Sådan. Og 3/4. 3/4 der. Og den anden side. 3/4. Og 3/4. Så ser vi, om det så passer. Jeg går lige ind og starter et eller andet nyt inde i Picturing the World-gruppen, bare fordi det har jeg ikke set. Og i mellemtiden kunne jeg godt lige prøve at tænke mig at se. Den der skulle meget gerne være
Jeps, det var den også. Så ser vi kort til små hilsner. Den har jeg ikke set. Det er en tidligere. Det kunne vi gøre. Bum. Så. Det er meget praktisk, når man sidder her, man så lige kan sidde og hygge med at se andres også. Der og der. Sådan. Nu skal jeg så lige tænke mig om. Den der. Hvis nu den der kommer derind på. Dut, dut. Men det kan lade sig gøre. Det vil sige, at jeg klipper der. Og der. Og lige der. Fordi så folder jeg den der, limer den på der. Og limer de to. Sådan der selvfølgelig. Så skulle jeg have gjort den anden vej alligevel. Så skulle jeg have taget den der derop. Så gør vi sådan der. Det er mere fordi det er bedst at have den der indad, for så når jeg skal have papiret i, så sidder det ikke fast på den der. Men det er en chance, vi tager. Man skulle nok i stedet have sørget for, at det var den derovre. Så det var sådan her i stedet for. Fordi så bukker man den der op, og så kan jeg bukke den der ned og den der ned. Så man gør sådan her i begge sider. Ikke sådan derovre. Sådan der gør man i begge sider. Jeg gjorde ikke, men det bør man. Fordi så kan man få sådan en fin fold her. Den laver vi lige. Limer den sammen. Den der. Og så en lille snas der til at sætte den der fast. Og så sidder man lige og er tålmodig et øjeblik. Der kunne man jo så lige tage en tår kaffe passende imens. Sådan. Og så... jeg er ikke meget for at gøre det sådan der. Jeg må lave det på den sådan lidt mere besværlige måde, fordi jeg vil altså gerne have, at... Jeg vil meget gerne have den der side inderst. Og så får den også lige en klatling der. Så, se, så kan den nemlig komme til at sidde her. Og forhåbentlig ikke sidde i vejen for skillelinjen. Det gør den ikke. Det er, at man bare skulle lime den på, sådan der, mens man holder den. Og der skal jeg lige, kan jeg se, have den der fjernet, inden jeg gør det. Sådan. Kommer jeg til at se. Den kommer jeg til at se ret meget af. Ja, det er også fint. Så får den lige en god klat lim her. Jeg ved egentlig ikke, hvor meget jeg er uden for billedet her. Slår det mig lige. Der. Så rejser vi den lige op. Og så rykker jeg den alligevel ud af. Det er meget godt. Skide godt, Heidi. Så får den lige sådan en dut. Og hele vejen ned langs. Og så tjekker vi lige igen. Den lukker helt fantastisk til. Yes. No problemer. Godt. Så kan vi sætte det der papir ned i. Yes. Så det skærer vi lige i. Og vi lukker lige den her en gang. Der.
Sådan. Så skærer vi den i 6¾ der gange 4¾ Sådan. Så kan den sige der. Lige så nylig. Så skal vi lige have den her i også. Og have givet den en god klat lim. Og det skal vi nok også hernede, fordi den er... det er ikke nemt at se. Eller at komme til. Den får sådan lidt på lykke og frommen og noget, så må det være fint. Og så skal den her lige have en god klat. Hele vejen ind over der. Så. Gør vi lige sådan der, så jeg har en idé om, hvad jeg laver. Der. Så. Sådan. Så skal vi have noget papir på her. Og skulle man så bruge noget af det her, eller skulle jeg gemme det? Jeg har sådan et godt reelt stykke, så det er måske fjollet at begynde at bruge det. Det er måske bedre at gemme det. Men. Der er en der. Det var den, jeg alligevel skar til lommen der. Så den kunne vi jo passende tage. Og skære ned i... Det ved jeg ikke. Der. Den skulle gerne være. Det er den også. Så den skal bare skæres ned i 4¾ Det er det. Så kommer den på der. Så. Og så skal man lige det nemmeste. Vender vi den en gang. Og så lige, hvis jeg kan det. Det bliver godt. Det gik an. Sådan. Og lidt derude. Så har vi. Jeg er faktisk ikke sikker på, at jeg vil have noget nede i bunden her. Det synes jeg ikke gør noget. Men noget, jeg godt kunne tænke mig til gengæld. Skal vi lige... Noget, jeg til gengæld godt kunne tænke mig, det var en lille dut på her, der ligesom er åben dutten, eller hvad man skal sige. Det kunne sagtens være den der, hvis nu man klippede et baggrundsstykke til den. Hvad er den? Den er 3, så der skal være 3¼ gange 3¼ Det kunne vi lige prøve. Er jeg så heldig, at... Nej, det er jeg ikke. Vel? Nej, den er kun 3. Har vi nogle af alle de her rester liggende, der kan bruges? Nej, heller ikke. Hvad er den? 3. Lige... Nej, kun 3/8 del. Det bliver for lidt, gør det ikke det? Eller hvad? Det gør måske faktisk ikke noget. Fordi så hvis man sætter den der på, havde jeg ikke flere i den størrelse. Det håbede jeg lige, jeg havde. Det havde jeg måske. Jo, det havde jeg godt nok. Så havde jeg den der plante, men jeg synes bare... den er ikke rigtig. Den er for lille. Den der... Det er fordi, jeg vil sætte en herom også jo. Men det er ikke sikkert, jeg skal det. Det kan godt være, jeg bare skal have.
Det er mere fordi, så rager den der ud over, og så tænker jeg, ser det fjollet ud, bare sådan en... Nej, jeg har en idé. Det gør ikke noget. I got an idea. Den bliver lige med på her. Kom. Der er den. Den sætter vi på. Der. Og så skal jeg bare lige finde ud af, hvor meget skal der så være. 1,5 inch. Hvis man 1 inch, er det for meget? Ja, det bliver for meget. Den skal kun være 1,5 ude. Ups. Den får lige der. Og så 1,5 inch ude. Så behøver jeg måske faktisk ikke noget her om alligevel. Tror jeg. Det var med, fordi jeg tænkte, så kunne man sagtens lige sætte sådan en lille strimmel her. Strimmel. En lille strimmel. Det gør ikke spor. Sådan. Var det det? Det tror jeg måske, det var. Og så det eneste problem, det er så, at alle de der kaffekort, jeg så har lavet, der må jeg selvfølgelig tage med ud i stuen. Det var også virkelig dumt. Men jeg vidste jo ikke, at jeg skulle bruge dem. Så nu går jeg lige ud og henter dem, og så prøver vi at sætte dem i. Bare fordi, at så kan man lige se, hvordan det ser ud. Der var nogle stykker der. Haps. Så kan man lige prøve at se, når de sidder i, hvordan det hele så samlet kommer til at se ud. Det synes jeg er en meget god idé. Så vi tager lige nogle af de der kort, der er lavet. Jeg skal lige se, om jeg overhovedet optager. Det gør jeg. Jeg troede lige, jeg ikke optog. Jeg tænkte, gud, jeg har siddet og samlet alt det her, uden at optage det. Der kan faktisk godt være 6 kort i. Bum bum. Sådan. 6 kort. Og vi har stadigvæk noget tilbage af sættet. Ikke meget, men dog lidt. Nok til at jeg kan lave mig sådan nogle lidt... den der er en stribe, den skal vi ikke smide ud. Til at jeg kan lave sådan nogle små hister her kort, restekort og sådan. Der. Og der. Det var vi har tilbage. Det er der. Det er løgn. Så har vi også klimmeret. Og det her. Men det blev da alligevel til lidt, ikke? Pakker jeg lige den her væk, så skal jeg lige vise jer bogen sådan stille over. Og man kan jo sagtens dekorere den. Altså, hvis nu man havde lavet den her tidligere i forløbet, kunne man jo sagtens dekorere den med nogle af alle de her billeder. Der er der mange af alle de her, ikke? Bare sådan, så der ser lidt pænt ud, lades vi som om, ikke? Sådan der. Så nydeligt. Så rydder jeg lige op bagefter. Og så kunne man også, alle dem her jeg lavede i går, der kunne man godt lige tage sådan en, når vi når dertil. Åbner. Bum. Så har vi alle kortene. Den der. Der kunne man jo godt have dem der, ikke? Måske endda en enkelt af dem her også, hvis man lige synes. Blup. Sådan. Og kort. Og så kunne man jo dekorere herop med et eller andet også, hvis man følte for det. Altså, jeg har jo købt den her ekstra, det er bare fra Paper Favorites. Dem kunne man jo sagtens bruge til at dekorere albummet med også. Så 2 tags, et lille kort, 6 almindelige kort, kan der være der i. Bum. Sådan. Så fik vi lavet et albumfolie, hvad man nu vil kalde det. Så tak fordi I gad at kigge med igen. Og så må vi se, om der kommer endnu en
januar-kit udgave video, eller om det næste bliver en februar-kit. Det er ikke til at vide, men jeg satser på, at næste tirsdag ligger der noget igen. Måske. Vi krydser fingre. I hvert fald, så er jeg glad, fordi at I gad at se med. Hvis I kunne lide det, I så, må I meget gerne give det et like. Dele det, subscribe, alle de der ting, man nu kan. Jeg sætter pris på det hele i hvert fald. Og så ses vi igen lige pludselig. Tak fordi I så med. Pas godt på jer selv. Hej hej.